DryZone fugtstoppende creme er et gennembrud inden for løsninger mod opstigende fugt. Vores patenterede, højkoncentrerede formulering giver fremragende beskyttelse mod opstigende fugt og sikrer høj penetration i mursten, murværk og mørtel. DryZone er 3 gange hurtigere at installere og giver mindre spild og fordampning end de traditionelle kemiske injektionssystemer, hvilket betyder færre gener for husejeren. Da DryZone er opløsningsmiddelfri, ikke ætsende og ikke brændbar, er det også langt sikrere at anvende. DryZone, den hurtige, rene og effektive behandling mod opstigende fugt. Mange huse lider af fugtproblemer af en eller anden slags. Kondens, indtrængende regn og lækkende vandrør er meget normalt og må ikke forveksles med opstigende fugt. En grundig undersøgelse bør udføres, før det kan konstateres, hvilken type fugtighed der er tale om, og dermed hvilken behandling der bør iværksættes. Opstigende fugt forekommer, når grundfugt trænger ind i bygningens struktur, stiger op gennem væggene, fordamper på materialernes overflader og dermed ødelægger maling, tapet og puds og starter nedbrydning af træværk. Hvis der er et højt indhold af fugt i husets fundamenter, og der ikke er membraner til stede for at forhindre opstigende grundfugt, så vil grundvandet stige inde i bygningen gennem kapillarsystemet og porerne i murstenene eller murværket. Forskning har vist, at fugerne i murværket danner hovedvejen gennem hvilken fugten spredes og effektivt virker som en svamp gennem væggens struktur. Efterhånden som fugten fordamper på overfladen af væggene, forbliver de opløselige salte i murværket og vil med tiden krystalliseres til et synligt saltbånd, der ofte vil kunne ses i toppen af det niveau, som fugten er nået til. Selvom et produkt mod opstigende fugt injiceres, vil den allerede tilstedeværende saltkoncentration tiltrække fugt fra det omgivende miljø, hvorved væggen vil forblive fugtig. DryZone-systemet består af 2 essentielle elementer. 1. Den patenterede DryZone-creme, som danner en barriere mod opstigende grundfugt. Og 2. En renoveringspuds, som isolerer den saltforurening, der er opbygget inde i vægstrukturen og dermed forhindrer skader i maling, tapet og andre overflader. Efter at de fugtangrebne områder er blevet korrekt diagnosticeret, bør ødelagte overflader, såsom maling og tapet afrenses, og gulvbelægning, træpaneler, puds og lignende ligeledes fjernes i en højde af 1 meter over gulvniveau, eller mindst ½ meter over det højst synlige tegn på opstigende grundfugt. Det er vigtigt at sikre sig, at der ikke sidder gammel puds eller lignende tilbage, der kan danne brovirkning uden om behandlingen mod opstigende grundfugt. Huller på 12 mm i diameter skal derpå bores med regelmæssige intervaller gennem en vandret fuge, minimum 150 mm over terræn. Ud fra væggens tykkelse fastlægges boredybden. Afstanden mellem borehullerne bør ligge mellem 100 og 120 mm. Næsten alle typer vægge kan bores fra én side i én omgang. DryZone-creme leveres i let håndterbare aluminiumsfoliepatroner. Efter placering i applikationspistolen fjernes den øverste ende af patronen ved hjælp af en skarp kniv, hvorpå låget på pistolen omhyggeligt fastskrues. Derefter er pistolen klar til brug. Tilførselsspidsen på pistolen føres hele vejen ind i det forborede hul. Tryk roligt på aftrækkeren og fyld hullet baglæns indtil 1 cm før overfladen. Borede huller bør derefter lukkes eller overmales. DryZones højkoncentrerede formulering er specielt designet til at udnytte fugten i en våd væg og hjælper derved med til at fordele og maksimere produktets spredning gennem murværket og tilsikre den ønskede langsomme hærdning. Den patenterede sammensætning fylder murværkets porer. Efter hærdning afviser DryZone fugt ved at etablere en tør zone. Den unikke silan-siloxan-formulering indeholder over 60% aktivt stof. Gennem videnskabelige forsøg er det bevist, at DryZone giver langtidsbeskyttelse mod opstigende fugt. Når behandlingen med DryZone er overstået, skal væggen i nogle tilfælde pudses på ny.
Et lag renoveringspuds indeholdende RenderGuard Gold påføres. Denne specielt designede puds forhindrer passagen af hygroskopisk salt fra det underliggende murværk. Et lag overfladepuds påføres derefter for at give en glat og dekorativ overflade. Alt puds bør stoppe kort før gulvets niveau for at forhindre overførsel af fugt, og træværk bør isoleres fysisk fra murværk ved hjælp af en fugtafvisende membran. Når pudsarbejdet er tørt, kan man reetablere overfladebehandlingen og genmontere træpaneler etc. Oldroyd XP pudsmembran tilbyder en alternativ genpudsningsmetode. Den kan installeres over en eksisterende pudsbelægning, og en ny letvægtspuds appliceres. Denne metode giver en varig og holdbar barriere mod saltskader og giver den fordel, at kalkpudssystemer kan anvendes. DryZone-systemet er resultatet af mere end 10 års forskning og udvikling og overgår beviseligt alle konkurrerende produkter. DryZones unikke formulering er resultatet af et ekstensivt testprogram med forskellige porøsiteter og alkaliniteter til sikring af DryZones effekt i bygninger af alle aldre. DryZone, det hurtige, renlige og effektive produkt mod opstigende fugt.